Vilja. Til hvad? Til vand. Til Vilja. En vandskål til Vilja. Hvad er Vilja? Det er min hund. Nå, nå. Det er du blomst, jeg kender. Iben Larissa Jørgensen. Mm. Du er psykolog, og så er du super spirituel. Samtidig. Og din virksomhed hedder Det Sunde Sind. Så vil du sige, at et sundt sind får man af at være spirituel? Nej. Nej, det synes jeg ikke, man kan sige. Altså, det er godt at kigge ind af. Ja. Det synes jeg. Ja. Men nu er jeg jo også psykolog, så jeg er lidt farvet måske. Oh. Ikke? Men indre frihed, noget med at kunne begynde at være bevidst om sine tanker og følelser, men uden at blive fuldstændig opslugt af det eller bundet af det. Fordi man kan så hurtigt blive taget som gidsel. Man kan begynde at bryde det rationale, ikke? Sådan, så man kan være bevidst om det, man tænker og føler, men uden at være lige så styret af det. Det er en kæmpe frihed. Ej, er det en han eller en hund? Det er en hund. Nå, det er derfor, hun skulle Vilja i stedet for Vilja.